Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi reagere på Jeppe Elgaard med hans mafia. Ja. Så mafia. Mine damer og herrer, det er 2 år siden, men nu holder vi endelig Gutterligaen igen. Hej gutter. Fuld savner. Og vi er tilbage med en kæmpe banger til jer derude. Vi skal simpelthen lege Mafia. Til dem, der ikke kender det, så er det lidt forræderagtigt. Vi får i alt 7 kort. Der er 5 af dem, der er røde. Det vil sige, at man er crewmates, man er neutral, man er gode mennesker. Men så er der 2, der er sorte konger. De 2 sorte konger, de er impostersne. De er mafierne. Og de skal simpelthen vinde. Og for mafierne gælder der med lige så mange mafiaer som crewmates, altså som gode personer. Giver det mening? Hvordan dræber man? Man dræber ikke. Man stæver bare hinanden ud, og vi har... Ja, det giver mening. Vi kender hinanden rimelig godt. Vi kender hinanden i hvad? 7-8 år. Jeg skulle lige til 6-7. Nej, så lige om lidt, så får vi alle sammen uddelt nogle kort. Så skal vi alle sammen lukke øjnene og kigge ned. Så siger jeg 3, 2, 1, og så kigger de op for øjenkontakt. Ved hvem deres holdmate er, og så går vi i gang med at diskutere. Efter nogle minutter, når vi føler for det, så skal vi stemme hinanden ud, og så stemmer vi hinanden ud en efter en. Hvor godt kender vi hinanden? Hvor gode er vi til at lyve? Hvem er den klammeste her? Og hvem er den bedste til at lyve? Det finder vi ud nu her. Jeg er klar. Go! Okay, gutters, tag hånden på et kort. Og vi kigger kun på vores eget kort om 3, 2, 1. Skriv i kommentaren, hvem I tror, der er bedst. Så skal jeg tror personligt, at det er Jeppe. Og så tror jeg... På det, jeg skal se. Men drenge, lige nu, der er vi altså gode venner. Ja, også Benjamin. De er begge to godt tage den, føler. Så gode de er. Men når vi lukker vores øjne og åbner dem igen, så er der 2 fjender. Jeg stemmer noget drøg ud, men jeg ser det på. Okay, vi alle lukker øjnene. 3, 2, 1, alle lukker øjnene. Ja. De 2 imposter lige om lidt åbner øjnene og kigger på hinanden. 3, 2, 1 nu. Imposter lukker øjnene og kigger ned, og vi alle åbner øjnene Jeppe nu. Og Elias. Du ser så søs ud. Hvorfor siger jeg så? Nu siger lige hun noget. Jeg har set dig forræder, og dine ører det giver er helvede til jo. Faktisk cigaret. Ej, det er træls. Dine ører er brandrøde over. Hold nu kæft, man. Hvor er det set dine ører, bro? Jeg har det pisse varmt, mand. Ja, jeg har også pisse på. Jeg var rød i forvejen. Du har også? Ja. Jeg ved ikke, at de synger. Okay, det havde jeg også for en halv time siden inden. Nej, nu stopper du. Jeg vil ikke kaste nogen mudder endnu, men hold kæft, der var nogen, der var hurtige til at gå Jeg med synes på den. godt nok også, der var. Ja, jeg synes, Det er meget stærkt, tror jeg, ikke? Prøv at kalde den, men der var sat med nogen, der var hurtige med til at Der bare sidder hoppe. 3 i samme der var zone en, der samme måde. Prøv at se Mads derovre. Ja, Mads, han... Mads, Jeg ved ikke, om det er dig, Niels Fogh. Men jeg ved ikke, om du går Ej, hans ører var helt røde. altid med at så hype over, at jeg går hen væk fra dig. Elias, jeg stemmer ikke. Bare vil man snakke, bro. Bare vil man snakke. Vi skal også bare lige huske, at det, når vi har spillet Among Us, masse fucking god til at spille. 100. Jeppe har vi også set spille rigtig godt. Jeg tager ting rigtig personligt. Du bliver rigtig sådan... Det er ikke mig. Dig når man ikke en skid om. Du kan også godt spille spil, og du lader sig som om du ikke ved en skid. Men du snakker meget nu. Hvorfor gør du det? Jeg tror ikke, det er dig. Du virker alt for chill og alt for... Jamen, jeg havde været helt anderledes, hvis jeg var en Tobi, poster. jeg tror heller ikke, det er dig. Men der er et eller andet med dig og dig. Der er et eller andet med jer, Men så jeg ikke kan finde ud når af. du kommer, når du... to, det er ikke mig. Men han smed Elias ud. Stop, Ja, må jeg hvorfor sige er du noget? sikker på ham? Jeg er nødt til at sige noget. Fordi Når du kommer angribende på den der måde, så er du nødt til at prøve at overbevise alle jer andre om, at jeg ikke er imposter. Men Ja. de 3 Du bare sagde mig begynder derovre, at hvor du stå på rejste op og næsten klappede dine hænder, så glæder du Det er bare fordi, jeg kan se det på dine ører, bro. Du har jo ikke... Jeg får røde ører, når jeg bliver nervøs. Det er jo klart, at Så man kan vi sige, hvis der var meget højt, og Men jeg har aldrig nogensinde set dig med røde ører. Så derfor... Men det er jo så en træls ting. Altså. Du kan jo bare... Prøv at se, om du kan... Ja. Så kører de derovre. Så stemmer mig ud først, og stemmer dig ud bagefter. Jeg spørger, det kan vi godt gøre. Jeg synes, når vi spiller Among Us... Det der med røde, det må være godt nok irriterende. Så er det meget mere stille end andet nu. Jeg synes, du prøver at argumentere godt. Også sværtrækningen, den er også sådan... den er fucking Kan du høre mig? Nej, men den måde, du kigger på, den måde, du... Jeg tror sgu næsten, det er ved at være. Ellers så tager du fat i alt, hvad der er. Du tager bare det sidste. Du vil godt gå ud og hente en skål og bare begynde at grave dit hul. Dybere, Mads. Lige sidst. Hvis vi rører ud, så er det alle. Mads, er det dig? Er det dig? Det er min mic der nærmest.
Men se, nej, jeg svør, det er min person, der gør det for jer. Nej. Yes. Er det dig? Det er ikke mig. Jeg har en idé, hvem det er nu. Jeg har ikke spurgt, er det dig? Det er ikke mig. Det er ikke dig? Det er også, jeg tror, Er det Ja, dig, Tobi? jeg tror, Topsen. Jeg... Du gjorde så videre. Enten så snakker man rigtig meget om det her, kender for Among Us, eller så snakker man ikke. Og hvem snakker ikke? også snakker dem, der ikke snakker. Også snakker helt enig. Helt enig. Nej, Jeppe observerer lige nu. Han synes, det hele er spændende. Han tænker fedt, de bare snakker uden om mig. Jeg sidder bare her helt stille og roligt. Nu kommer du hurtigt på igen. der er et eller andet der. Jeg tror ikke, det drøjer. Men det er fair nok, for jeg har ikke snakket særlig meget. Det er fair observeret. Men der er et eller andet med dig, der hopper på derovre. Men du spiller også mange sådan. Så lad mig argumentere for, at det ikke er mig. Det er ikke mig, fordi at jeg har vendt et rødt kort. Hold kæft, en elendig argumentation. Altså. Elendig. Same bro. Så er det ikke dig, bro. Okay, mit Vil kort, I gøre det? det er den Oscar Elias eller Oscar Benja. Ej, jeg ved det. Det er Elias. Oscar han siger, det er Tobi. Og han er monsterhøj puls. Tobi er lige til. Han har endnu mere røde ører, og han er snakker ikke, og han ser nervøs ud. Nu siger bare noget, det kan godt være kastet frem med bålet, men i det du så som mig ud, stille og roligt, så kommer Oscar på dig, eller på mig med det samme. Og alene den grund. Men jeg er nødt til at hive fat i noget. Du siger ikke meget, bro. Men jeg synes, du siger ikke meget. Lad os stemme. Jeg synes også, vi skal stemme. Vi kommer ikke rigtig videre. Okay. Det vil han ikke. Jamen, lad os stemme. Tobi, vi starter med dig. Jeg stemmer på, Asim. Oscar, en stemme. Jeg stemmer på Mads. Mads, en stemme. Enten er det ham, der sidder derovre, eller så er det ham, men jeg tager dig. Elias. Du stemmer på mig? Ja. Okay. Jeg er nødt til at stemme på Mads. Det er sjovt. Jeg stemmer også på Elias. Hvor mange stemmer er der nu? Der er 2 mig, 2 på Elias, 1 på Oscar. Jeg står også til dig, Oscar. Så der er 2, eller der er 3, eller hvad? Så er du den afgørende stemme. 2. Hvem har magt nu? Nej, så er du ret, Mads! Så er det stemme på det klap. Mads, det er ikke mig, jeg lover det. Vi kommer til at vi står for næste runde. Lover du det? Lover det. Hvad, har du tænkt dig at love det samme eller hvad? Ja, det kan jeg godt gøre. Oscar, det er dig. Oscar, du har været ude. Og inden du afslører, du skal lære den af os alle sammen. Oscar, vend dit kort. Kortet. Det er noget pis. Det er noget gode Oh my god, okay. Okay, må jeg spørge nu? Hvem var det, der sagde Oscar til at starte med? Jeg hørte på hans hjerte, og det galopperede som en hest i galop. Jeg ved, og jeg ved på alt, at det ikke er mig. Og det er så sikkert Oscar, det vil sige, at der er stadig 2 af jer. Hvis jeg ikke udelukker jer træner, der ikke har været social. Nej, selvfølgelig, det kan være alle, bro. Ja, det er det, jeg siger. Men du skal også tænke over, hvem der stemte på dem. Ja, og det er derfor, at jeg forstår godt, at I så som mig nu, for jeg gik over det, og jeg sad og pegede på ham alt muligt. Men jeg ved ikke, hvem der først var på Oscar, fordi jeg gør det der til hans hjerte. Der var en, der kastede det op. Var det dig? Det var ikke for at sætte dig sygt. Var det ikke dig, der sagde, det se nu Oscar med på det drøg, han sagde? Jamen, det er på grund af, at der var en stemning omkring det, at de forsvarede hinanden uafhængigt af det. Jeg havde en meget, meget, meget stærk fornemmelse af, at der var en af tvillingerne. Ja. Og det var ikke den ene. Ja, så bare smid den ene ud, og så bare smid den anden ud. Jamen, faktisk, Det har ikke med det at gøre. Man kan også godt blive nervøs, fordi det er et spil. Det kunne jeg også godt mærke selv. Jeg tænkte virkelig meget, da du sagde. Men jeg synes virkelig, de bliver påvirket af, når de føler, at den anden er imposter. Men det der til mig, der tror jeg, han er så, altså, bro, sig noget. Jamen, jeg kan godt sige noget. Hvad hedder det? Husk at gå ind og subscribe til alle vores YouTube-kanaler. Der er Ja, lige det er- beskrevet. Jeg sidder så afslappet. Godt, vi gør det lige. Jeg sidder helt Det har vi allerede gjort. Så god til det spil. Og Og se, du har hvordan I spillet sidder. det. Det er sådan, at man sidder med. Du Nej, har det er spillet ikke. det med sønner, hvor du vinder på at være stille. Du lod alle køre flæsket på hinanden, og det gør du også nu. Jeg synes ellers, jeg har snakket respektabelt meget. Men jeg bider mærke i, at du så også meget ud. Jeg synes, det er fair, men jeg bider mærke Men i. det kan du ikke sige hver gang. Du så også Jeg meget synes, ud. Jeppe snakker mere end rør. Jeg vil gerne stadig gå med mit første ønske, der var Elias, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Altså, Skal vi prøve at stemme, eller hvad? Ja, vi kan godt prøve at stemme. Altså, jeg tror, det er Mads, han sidder og klør sig sådan her konstant. Altså, må jeg så bare øre eller hvad? Jeg synes, det er vildt, at Mads, du så hurtigt, og så du fik den så hurtigt væk fra. Jamen det betyder kun de kloge, for det er ikke mig, så det er Men du bare... sidder også luksus, du sidder lige over siden. Ja, det er bare det er luksus for jer, at I ikke er så som mig, for det vil sige, Men at er du så også på mig? ikke mere end jeg er på alle mulige andre. Jeg er det 100% ikke. Men min første indskydelse var på Elias, hvis vi skal kunne tage noget helt Hvis vi kan faktuelt. love hinanden, at vi ikke er det, så vil vi sige, at der er 50% chance for at ramme. Hør det lige. Dem jeg er mest tosset på. Jeg synes, Må jeg spørge nu her, ikke også? Er det smart af dem at gå sammen nu? Hvis nu de er imposterne, ikke også? Så er det jo genialt af dem at gå sammen nu her. Så
åbenlyst. Nå ja, du ved jo godt. Oh my god, jeg har glemt, at de ved hinanden. Ja, præcis. Det vil man jo ikke gøre. Det er præcis, men det er derfor det er dobbeltspil, fordi det er så åbenlyst. Og det er vel klogt sagt, som en imposter, der ikke vil være så man kan jo vente den alle veje. Det er et godt argument. Okay. Så stem mig ud. Det må I gerne. Det er ikke Benjamin. I ender på det samme. Jeg siger det bare, jeg ved og ikke, du så som mig. Og han gør det der hver gang, fordi I ved, at I føler, at Okay, lad os Nej, så I må godt stemme mig. Jeg aner slet ikke, hvad vi snakker om. Jeg tager det ud for noget fysisk. Det er han for røde ører. Det har han gjort før. Det er et bevis, vi har haft tidligere. Det er det eneste, jeg har. Det kan jo ikke komme op på alt, jo. Guller, vi skal stemme. Tobi, du starter igen. Nej, jeg skal ikke starte, fordi det vil det ikke gør give nogen. Det er jo ikke fair, fordi jeg påvirker alle sammen. Mads, du starter så. Jeg stemmer Elias. Jeg er ked af det, gør jeg så også. Nej, det mener du ikke. Jo, jeg stemmer også. Nej, hvad snakker jeg om? Hvorfor gør I det? Hvem stemmer du? Jeg vil stemme på Mads, jo. Fuck, hvor er det sygt. I tre alle sammen kører Elias. Ej, hvor er I så en af jer sindssyge. stemmer på jeres egen imposter. Hvis du vinder en Nej, imposter, hvor er I sindssyge. Det fatter ikke det her. så siger jeg Mads. Hvad skal Tobi! hvis der er stemme i? Så, I ved godt, hvem jeg stemmer på, jo. så må vi overfor os det finde ud af. Det er 2 stemmer på jer begge to, ikke? Nej, 3 for Elias, 2 mig. Så lad os gøre det lidt sjovt, og så sige drøjer. Så har jeg ikke. Så Elias, Ej, ser ud! Du er ude, bror. Vi skal lige give dig tilbage. Kom med armen. Det er rigtigt. Smaggy! Fik en ud. Du er imposter, det må være det. Ja! Og det, okay, kan vi lige blive det kan ikke være mig nu. Bror, man har solgt så meget siden rundt 1. Jeg tror godt, det kunne være Jeppe, for Jeppe har ikke været meget for at køre på Elias, før at vi alle sammen var på ham. Og det er mine tanker, 100%. Og han har hver gang der har været en teori, så er han sådan... okay, det eneste jeg er blevet mærke i, det er alliancerne. Se, nu kommer han på mig igen. Alliancerne. Du er fucked, Jeg har ikke engang sagt det. Okay, hvem tror du det er? I to, I holder lidt sammen, og I to holder også lidt sammen. Jeg synes, det er fair, at det stemmer på mig. Holder vi fordi sammen? Han har lige stemt på mig. Nej, jeg har ikke været så meget for at stemme på Elias, fordi jeg ikke synes, han har været særlig sos i forhold til dig. Hvad mener du med, at det er sos? Hvorfor tror du, jeg stemmer til sidst, jo? Ja, fordi at du godt kunne mærke, at Nej, fordi, den var kørt. bro, det er begge to, I siger, at vi stemmer på Elias. Han gik fuldstændig i panik. Det var derfor, jeg stemte på ham. Så hvem tror du det er? Men det, Mads er den eneste, der har haft stemmer udover ærligt, Elias. jeg tror mest det er dig, men jeg kan mærke, at Benji også meget gerne vil have den herovre. Så jeg kunne også godt okay, må jeg spørge noget? Det kan godt være, at det er en god taktik, at han stemmer på mig, eller så mig, hvis der er rundt, men det vil man ikke gøre, så man vil holde sammen. Det er jo nu, hvor Jeppe han virkelig skal være sindssyg, og så have den, og så virkelig bare få alle ud, og så lave et outplay, så... Bro, det vil være så smart, for det vil greenrush ham. Det vil være fulde smadret. Men ikke i første runde af et spil. Det var dig, der startede med at sige, Jeppe, i den her runde. Ja. Hvis man skulle stemme på en, når man er i en presssituation som imposter, så tager man den, der har fået mest sos derfra. Og det første, du har gjort, det er at tage på Mads. Jeg bakker Mads op, derfor er vi en alliance, og så lægger du sos på mig efter. I sad begge to lige før. Vi to af hvem dem. skal vi stemme på? Det gjorde Fordi jo. jeg stoler på Mads, og så prøver jeg at bakke Mads op til, at jeg heller ikke er det. Men det er jo Som han genialt som gjorde. imposter at få en allianceven på den måde. Vi har fået dem ud jo. Bro, der er jo to. Ja, Lad os så bare, der er én tilbage. lad os bare sige, at du er den anden, ikke også? Skal vi Så ramme vil, rigtigt så, nu? vil Nej, det, det skal vi ikke. så vil det være genialt af dig, og så få en alliance i Mads for eksempel. Det vil det jo være. Ja. Ja, ligesom I to også har fået. Nu siger jeg det bare. Så du mærker du lidt på skideren, dog. Jeg ser slet Overhovedet ikke. ikke. Jeg Nu får alliancen, bror. stater det obvious. Jeg stater det obvious. Men altså, man kan sige, hvis vi stemmer forkert nu, så har vi stadig et skud tilbage, fordi vi har allerede fået Skal vi tage Jeppe nu? Mit grundlag for at stemme Jeppe, det er, at jeg analyserede fucking meget den måde, du sad på. Kig på mig, det er ikke mig. Og når man er en poster, det er super nøjeren, så at der kører hammer meget adrenalin i kroppen. Så man prøver at tvinge sin krop til at slappe af ved at trække vejret roligt, ikke sige så meget, og slappe helt af i musklerne. Det var præcis det, du gjorde, og det er præcis det, du kunne gøre nu, og jeg kender dig, når du er presset. Og det sorry, vi har spillet for meget Among Us, så der er ikke noget lige nu, der kan få mig til at ændre min stemme for dig. Så Og synes det er jeg det, bare, jeg at har vi at skal sige. prøve at stemme, altså se hvad der sker. Jeg tror, det er Mads nu. Han sidder og griner nu. Jeg smiler bare, fordi det er sjovt, det han siger, altså. Bro, sorry, men det er ikke mig, bro. Manden så mig som den første i første runde. Og det vil være så genialt af ham. Sorry, men det vil være dumt i første runde. Har du set Fint Forræder? nok. Har du set Forræder? Nej, jeg har ikke set det, lort. Nej, der gør de lige præcis det der, hvor de får deres holdkammerater. Jeg siger det bare. Men det gør de. Det var, Okay, vi det er gjorde det omkring først det som samme. nogle virkelig gennemtænkte imposters. Men det vil være genialt jo. Jeg synes, det var dumt i første runde. Måske senere hen kunne man måske gøre det, men ikke som det allerførste. Og jeg så også lige som det allerførste. Det var fucking dumt, at vi går kød på hinanden med det samme. Jeg føler, du snakker for meget, bro. Det vil vi, bro. Ja. Lad os sige, Drøger starter, så er det en ny. Okay, kom. Okay, jeg stemmer ikke dig, fordi jeg ved, at det ikke er herovre. Jeg stemmer Mads. Brother! Jeg stemmer Jeppe. Jeg stemmer også Mads, synes jeg vil gøre. Jeg stemmer Jeppe. Tobi, du sidder med den igen. Og jeg håber, jeg har ret! 2-2. Jeg stemmer på dig, brother. Okay. Mig? Ja, jeg stemmer på dig. Okay, lidt træls tidspunkt i pause. Men jeg bor ud, men booty.
stemmer på dig, bro. Mig? Ja, jeg stemmer på dig. Det er så godt spillet, mener jeg. Men ja, ringen skal af næste gang. Hvad? Bro, stem ham næste gang. Jeg er så god til det. Det er træt. God til det at spille, mand. Ej, hvor er det svært, hvor er det svært, Jeg mener, det er voldnøj, Han er god til at lyve, men jeg synes, det er I kropsligt. kunne ikke komme væk fra min røv, mand. Altså, jeg prøvede til at få lov at masse. I alle sammen bare, skal vi alle sammen til på Jeppe? Hvad fuck? Til næste runde, ikke også? Nu kommer I alle sammen til at tænke over, hvordan I sidder. I sad begge to sådan her. Runde 2, mine damer og herrer. Og læg hånden på et kort. 3, 2, 1, kig på et kort. Kongerne ved, hvem de er, og vi alle lukker øjnene om 3, 2, 1, luk øjnene. Og de to imposter, de åbner øjnene og kigger på hinanden om 3, 2, 1 nu. Okay, jeg kan ikke. Helvede. Okay, nu det er Det tror jeg faktisk, jeg har set Imposteren det lukker der øjnene. i... Jeg tror, jeg har set det i... Hvem var det? Blok? Det var i... Stemmer, tror jeg. Det var i Tobias'. Ja. Hvor det var, at man kunne se det her. Han viste det. Imposteren lukker øjnene. Ja. Imposteren lukker øjnene. Og vi alle åbner øjnene om 3, 2, 1 nu. Drøjer. Jeg skal bare små drøje ud med det. Altså, hvad så? What are you doing? Det værste er, at det er ikke mig. Det kan ikke. Okay, drøjer. Lige hurtigt. Jeg prøver faktisk bare at lave sauce og Ja. lave content. Jeg synes, det er næsten for nemt. Jeg tror, du var så dum, at du godt kunne på at tænke. Hold up. Lige på munden, Og han sige, ser- hvad så? Nej, du er ikke så opslugt den samtale sådan der. Men okay, lad os være ærlige. Hvad vil han sige? Jeg tør ikke engang sige noget. Hvad vil han sige? Lad os være ærlige. Det er lige hvad jeg siger, så er den her røde øre, ellers så klør jeg lige på lægen. Lige hurtigt, du må godt. Ja, drøm, Det er fordi, at det der skete, jeg sidder sådan her, ikke? Ja. Og så er der en, der begynder at kilde mig på benet. Jeg forstår ikke. Men jeg forstår ikke Jeg kødet. kilder dig sgu ikke. Jeg klør på Det er fordi, lægen. jeg sidder sådan her, og så kan Hvorfor jeg er det mærke, at der er mærkeligt? noget, der bevæger mig, og så begynder jeg bare at dø og grine. Og så sagde jeg bare, tag en ny. Men Det er hvorfor også skal vi tage nemt at en sige, ny? når han Men hvorfor siger du så ja, når der snakker om Ja, så luk øjnene? altså, I må meget gerne stemme mig. Hvorfor skulle du så tage en ny, bare fordi du griner? Ja, Ja, det forstår jeg fordi ikke. jeg troede, det var unfair for de andre. Så jeg troede, I alle sammen åbnede øjnene. Men åbnede du øjnene? Nej, jeg sad sådan her og flækkede og grin. Må jeg lige sige noget lynhurtigt? Hvorfor er Mads så stille? Okay, Hvorfor er må jeg Mads ikke så bare stille? observere det? Det er nøjeren. Okay, jeg var helt klart mest højt rundt den sidste runde. Må jeg ikke bare lige observere det nu, i stedet for... Nej, det må du ikke. Så ved jeg bare, at top kommer Hvem skifter mest de siger, adfærd? at Mads er også taget... Du har da Jeg taget tror, det røde er ører Mads. med til den her runde. Det havde jeg også sidste runde, altså det er pisse varmt, Nej, det er andet øre, bro. De er iskolde. Jeg synes faktisk ikke, de står her særlig så. Ja, men det var altså, også godt, altså, Han undgik dit blik. Du var ikke i tvivl om, Tobi han nedstiger Men dig. bro, Du er nej. er vi enige? Må jeg forklare mig, uden I siger til Ja, personen? Fordi hvis jeg siger noget, så tænker I to altid, det er personligt. Og jeg begyndte at snakke, og så gør du sådan her. Så ved jeg jo, nu synes du, jeg så jeg tænker over, hvad jeg gør. Det er for... Nå. Det bliver jeg jo nødt til. Det er bare tavligt at trække det kort, hvis du har kongen. Hvis du Bro, har nej, kongen. hånden på hjertet, jeg synes det er fucking trip, at I synes, jeg tager det person, når vi spiller. Jeg synes Hvis overhovedet... han har kongen nu, ikke Jeg har også? slet Og ikke siger tænkt det det. der. Godt, så stem mig. Nej, for jeg magter det. Jeg har slet ikke... Det er sket så mange gange i mit liv, jeg magter det. Jeg vil hellere ud. Nej, jeg mener det, så vil jeg hellere ud. Nej, jeg har Okay, overhovedet jeg vil ikke langt synes, at hellere det ud. på noget Ja, for jeg synes ikke, det griner en sådan, hvis jeg ikke kan være i spillet. Jeg tænker slet ikke den vej. Så må I gerne stemme. Jeg kigger Hvis det bare er på dig, så er du hjernedød lige nu. Ja, men så må jeg Jeg tror ikke, han vil trække Jeg vil langt hellere Jeg tror ikke, han ud vil af trække spillet, slag. end ikke at være Prøv lige at sige, med. at jeg kiggede på det. Det var fordi, jeg synes, du var meget anspændt. Jeg synes, du sad Jeg tror ikke, meget du trækker så her, langt, og du og sad du meget skal sådan forstå, hvis det er og... dig. Men virkede ud, de så alle Det er hinanden ud. mest- Ja, Det det, og jeg synes ikke, du det tager er det bare fordi, personligt. jeg synes, det er... Men- Generelt er det jo en joke, og det er fair. Men at blive stemt ud på, at jeg elsker at snakke. Jeg kan godt lide at være med i det. Så begyndte jeg at snakke, og så sad du bare og tænkte jeg... Men Nej, jeg sad stille bare og observerede dig. Men jeg tænker bare være ærlig. Men det er lige bare være om ærlig man og er sige, stille eller vi ved snakker, godt, det er jer som to. tosset. Vi ved, det er jer to, altså det er ikke så svært at regne ud. Er det fordi, jeg har OB-trøj på? Er det derfor? Lige hurtigt, det eneste... Er det derfor? Oh my god, det er lille FCK bums. Jeg tror ikke, det er dig, men du er godt nok anderledes i sidste runde. Og der var Fordi du jeg ikke... ikke vil stemmes ud. Det vil vi andre heller ikke. Nej, min første runde blev det også kort. Fordi du var helt anderledes i en anden runde, og der var du slet ikke, der var ikke i tvivl, men nu... Men det er fordi, jeg kan ikke lide, at de går på mig, ligesom vi plejer. så går jeg ud på noget, og så sidder jeg der, jeg har været med i en runde, så... Skal vi ikke lige være ærlige og snakke om, hvordan fuck jeg tror, jeg er kommet væk? Ja, jeg sad og tænkte Jeg skulle lige til at sige, Men sidder og siger ja til at lukke øjnene igen. Ja, det skal jeg nok gøre. Sådan der, du skal bare få dem ud, mand. Skal vi ikke være ærlige? Det som Drøjer har gjort til at starte med her er Det for fortjener nøjere. at gå Skal vi, ud, om skal vi det- om tage det en har med chance dig. og stemme Drøjer ud, ærligt talt? Om det har med dig, Vi så ser tæller jo du ud. en Okay, kæmpe lort men ud, det hvis eneste- ikke ham. I synes på ingen måde, det som Drøjer gjorde for Sos, eller hvad? Jo, jeg tror, men han så har Og jeg gjort ved sådan godt, der. ja, det ved jeg godt, at han kan spille på den og virkelig sådan spille Bro, dum, bro, så har I gjort sådan her. Okay, Ellers så kan det må jeg være spørge dig om rigtigt, jo. noget? Må jeg spørge dig om noget? Jeg siger, hvis jeg tror det er dig, hvad siger du så?
Hvis du tror, at jeg er imposter, Så siger du, det er ikke mig. så vil jeg sige, det er jeg ikke. Det er fucking ikke. Så siger jeg, det her. Okay, lige hurtigt. I kan sagtens, men jeg siger lige hurtigt, Mads. Prøv at kigge her. Der er en, du så med lukkede øjne, så kan du mærke noget her. Og så begynder jeg bare at flække og grine. Jeg kløede mig Hvorfor gør du også det? Det gjorde jeg jo også. Ja, Prøv at lyve. Jeg kløede mig ikke, mens jeg lukkede øjnene. Okay, men så kan du... Get out! Godt. Get Bare lad mig starte. Jeg stemmer, tror jeg. Jeg tror simpelthen, det er Mads, som byder også negle nu. Altså, fucking negle, bror. Ja, du er blevet stemt på, rolig. Ja. Kom, Elias. Jamen, jeg er selvfølgelig nødt til at gå med min første indskydelse. Mads. Fandme dumt. Du er... Ja, det er du virkelig. Jeg Jeg er synes, nødt til at det er tage fjernet, live det det der. der. Det er weird, det Ja, er. jeg synes også, det er der, tror jeg. Så hvor mange har været? Nej, det er jo så ikke alligevel. Hvis du stemmer på dig selv, så er det lige. Det er nødt til at drøje, som det var på Elias, men det så... Så drøjer jeg ud, ikke? Hvad stemmer du? Ja, jeg synes, det er lidt mærkeligt, at du bare gik med på Mads så hurtigt. Ja, så jeg siger bare Elias for det for. Hvorfor skal du stemme så neutral altid? Okay, drøjer nu. Fordi der er ingen Vi tvivl. skal da. Drøjer ud. Drøjer nu. Drøjer ud. Ej, han har så hårde hænder. Jeg sværger, bro. Vi skal se drøje skolen. Så er det fandme. Så er de fandme fået en noget. De har fået en noget. Lige nu. Det tænkte jeg nok. Så. Hvordan kan han nogensinde overhovedet, altså, han er ikke gået ud for første sekund, det var fuldstændig sindssygt. Ud med dig, bror. At jeg var så tæt på at redde den, det forstår Det jeg er vanvittigt, at han er ved at redde. Det er fordi det er dig, bro. Og hvem stemte også, var? Det var for sjovt, det var for troll. Hold Ja, op. okay. Jeg kan ikke tage det personligt, bro. Hvem vil drøjer grine, hvis han fik øjenkontakt med? Så Kim, ikke? Han har jo kigget på en og så tænkt, Det bliver ikke nogen, det er sjovt. jeg tror ikke, der er nogen lige ved siden af ham. Jeg tror godt, det kunne være dig. Nej, det kunne fandme godt være Mads. Jeg tror godt, det kunne være dig, Mads. Mads. Det kunne også godt være en lige Jamen, så synes jeg bare, vi stemmer ud, så kan vi gå Prøv, okay, gutter, det der kort, det der med, det er bare dem ud. Det er for sindssygt at trække. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg har det Hørte I, hvad jeg lige sagde? Så. Jeg. Ring. Bare ring. 112, hvis det er, du ikke ser mig mere. Jeg fik det op i næsen. Jeg fik det. Det burde være ulovligt. Lad os videre. Det kunne også godt være en Det var fordi, det- lige ved siden af, så får han øjenkontakt med Oscar, og så siger han, nej, det er sygt at sige. Ja, og alene af den grund, så jeg er ked af, at jeg skal ødelægge din video, og den ikke bliver Jeg får længere. pizza. Jeg ved godt, hvem det er. Hvem er det? Jeg ved godt, hvem det er. Er det Elias? Hvem? Jeg ved godt, hvem det er. Nå, okay, det er bare så Men at jeg tror også, sige. det er lige Den der reaktion, du havde Ja, det er på... ikke løgn. Den reaktion, du Jeg havde på, at stemte på han vender Mads, kortet. fordi jeg ved det, Mads. Men du stemte Den reaktion, han havde, da han vender kortet, var fake ass. Okay, må jeg lige sige en ting? Den reaktion, jeg havde, Ja, ærligt talt, jeg vidste ikke, det var ham, der var imposter. det skal jeg godt være mig til at tro. Okay, du sidder virkelig og analyserer andre... Ja, jeg tror også, det Ja, er bro, Elias. det- Han det reagerede handler også om, sådan der sidst. Han reagerede også sådan der sidst. Og jeg siger bare, jeg siger sammen som jeg gjorde sidste runde, hvor jeg heller ikke var det. Jeg vil ikke gå så målrettet efter en person i den første runde, hvis det var mig. Ja, det er fair. Mads er ked. Prøv at få at vide, nu kigger I op. Han kigger op, kigger rundt, og så ser han det lille dumme ansigt, der sidder. Jeg kigger ned. Og så begynder han at grine, fordi han synes, det er fucking sjovt, at han sidder lige ved siden af ham, man kan næsten mærke han sådan. Nu har jeg sagt, du kan også se griner. Ja, og ved I hvad, det kunne også være virkelig, virkelig sjovt, hvis Toby gør alt for at få mig ud nu, og han rent faktisk er imposter. Jeg synes også, du takkede ham rimelig meget. Jeg synes, der er ikke nogen, der så som Mads, for eksempel. Du altid Øj, du kaster den på Toby. Du Jeg kan er fuldstændig. Jeg er meget- Fordi jeg prøver at ramme imposteren jo. Du vil både have mig hen, det er som om det er kun mig, der er sås, og du er 18, bro, ligesom sidste runde. Jeg synes, det er fuldstændig uhørt, at der slet ikke bliver lyttet til, hvad jeg siger. Altså, I er bare dømt til at være imposter. Jeg synes, vi skal stemme. Så lad mig starte. Okay. Jeg stemmer på imposter. Jeg kan sige med sammen. Jeg stemmer på imposteren. Tops. Nå, det var ikke mig nu, eller hvad? Og men du, hvis ikke det er dig. Altså, Okay, ja. Anja. Hvis ikke det er dig, så er det dig. Jeg stemmer også på det. Okay, jeg stemmer på poster. Så er de bare selv. Stem på mig, jeg stemmer på dig. Oscar. Jeg stemmer på Elias. Elias, vend dit kort. Skal vi sige, Nej. Fuck, jeg håber det er dig. Hvorfor kigger I på mig og ikke drøjer? Jeg tror lige på uret. Tak for. Vis kongen. Fuck jeg altså. Shit. Fuck det der. Ja, man kan jo få ret hver gang, Gud. Det var lidt- Det er jo fint. Nej, okay. Lad os lige tage teorien op igen. At drøjer får øjenkontakt med en.
Det er herovre et sted. What the fuck? Jeg synes, det var en ekstrem sås-reaktion, du havde de der. Sådan, altså, som om du har tabt VM-finalen. Jeg skulle da fordi, jeg har siddet og sosset Elias og fået Det er jeg jer sgu til at også. stemme på ham. Ja, Så nu ved jeg jo godt, at jeg er fucked nu jo. Det er det også. Bro, jeg var sikker på, at det var Elias. Ja, Sorry, det var bro. jeg også. Jeg var sikker. Du forsvarer dig også dårligt. Men også på måden, han tager... Det forsvarer mig dårligt. Du forsvarer dig helt vildt dårligt, altså. Okay. Tobi, hvad har du at sige? Ja, okay, jeg gjorde sådan her, men det var fordi, jeg synes, det var rigtig fucking lort, fordi jeg vidste godt, nu vil den havne på mig, fordi jeg såsede ham for sindssygt, og I alle sammen tror, jeg ved det nu, fordi jeg har ramt i første runde, så nu er jeg fucked. Jeg vil godt kunne forstå, hvis I tror, det er mig, men Jeg det tror, er det ikke er en af mig. de herrer, der sidder ved siden af mig. Ja, jeg er ked af at sige det. Jeg tror altså også, den lander over i sofaen. Det er en af jer der. Jeg er Og jeg- fuldstændig jeg- blanko, jeg aner det ikke. Hvem tror du, der er bedst? Jeg ved ikke hvorfor, men... Jeg synes, jeg du er meget mere chill i den her runde end sidst. Der var jeg virkelig så på dig. Men man kan også mærke, hvem det er, når det er sådan... At hvem fanden er det, der er i baghånden? Har de inviteret en random med? Altså lige der. Hvem fanden er det? Jeg føler også, Oscar er meget anderledes, end han var sidste runde, men det kan også godt være, fordi du har tænkt over taktik. Jeg synes bare, at Tobi spiller godt, og jeg synes, Mads spiller godt. Det er mit Men der er eneste sådan. strenge Det er jo uhyggeligt, hvor god I er. Jeg tror lidt, det er Benjamin. Nå, det er Det tror jeg, det er. Det er to så personlige. Men det er det. Der kan jeg forlade ham. Fordi da han gjorde det, der fik jeg det lidt ubehageligt. Men han vil også gøre det. Jeg ved det simpelthen ikke. Og det tror jeg ikke på grund af det før. Jeg tror bare, det er på grund af det nu. Jeg kan ikke stemme, for jeg havde det på præcis samme måde, men jeg føler, jeg kan ikke stemme Benja nu, fordi hvis det er Benja, så synes jeg, han gik over stregen. Ja, så er han savlig. Fordi Det er det eneste argument, jeg har til det, fordi så vil I aldrig kunne stole på, at jeg sagde noget. præcis, fordi Så du vil vil du ikke også bare tage sige det. det hver gang, og så vil du tro det. Nej, men det har han gjort før, når han gør det så alvorligt, som han gør nu. Og det er et dårligt træk, du må ikke gøre det igen, fordi... Det er også Det er Fordi det... Nej, fordi hvis det er ægte, så fair, vi lytter. Men hvis det er et spil, hvis du har en konge, ikke også? Ja. Så er det så vildt spillet, men på en ubehagelig måde. næsten Ja. ulækker måde. Men det er jeg enig i. Fordi man kunne mærke på dig, at du sådan... Jeg ved det ikke. Men det er jeg også enig i, og det er ren og skær, fordi jeg synes, det er nederen, at jeg ikke vil kunne spille spillet som et spil, fordi jeg vil blive stemt ud ved at argumentere og spille spillet. Jeg tror, det er Tobi stadig. Ja, og jeg... Altså, det ligner stadig ikke en, som der har været med. Det ligner stadig ikke en, som der har været med. Altså, det ligner stadig, tror jeg. Nogen af dem gør det, men altså. Alene fordi du stemmer på mig, så synes jeg, det giver bare ingen mening. Jeg kan bare ikke se, om det der skulle være. Jeg er lidt på barbunden, så jeg tror bare mest på det dig. Men jeg er Uno Reverse. Jeg bliver nødt til at stemme på dig også. Hvad tror du? Det var Og meget. det er kun fordi Jeg du synes stemmer på mig. Jeg troede ikke, det var bare, dig. Mads har været meget mere stille, den her runde, du har været til. Jamen bro, jeg har lige sagt, jeg sagde for 10 minutter siden, 5 minutter siden, denne runde, der prøver jeg at lade mig at sige noget, der er snak, fordi at, jeg snakker så meget generelt. Og jeg gider ikke have lille Jimmy siger top comment med flest likes, og Mads går sin kæft. Jeg skal holde sin kæft. Jeg har ingen idé. Jeg synes bare, Mads spiller godt, og det synes jeg gør ham så også. Jeg synes, du er lidt weird med dit Uno Reverse, for du smed den også identisk på Elias. Ja, men grund til at stemme på Mads, det er udelukkende, fordi han stemmer på mig. Og jeg ved jo, Det gjorde du ikke sidste runde. Der gjorde du ikke sådan der. Nej, men det er fordi, jeg havde en idé i sidste runde, hvem det var. Men lige nu, der aner jeg det ikke. Og det er det eneste argument, jeg har for, at det kan være Mads. Det er fordi, han stemmer på mig ud af det blå. Og jeg føler ikke selv, jeg er sås. Vedkommende, der er imposter, spiller pissegodt. Ja. Jeg er Og hvem plejer at spille godt? Det var også meget stille, der er sådan ingen så spørgsmål. Det er rigtigt nok, det er rigtigt nok. Men det er fordi, jeg ikke er en imposter. Nå, men det er jeg heller ikke. Der skal man Benjamin, han blev til en robot. Eller han blev sådan en... Sådan en... Hvad skal jeg for mit kamera? Hvad skal jeg for mit kamera? Nej. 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 Er det ikke for godt, det her? Jeg er tilbage. Jeg er tilbage på et setback. Jeg svær, de snakker for en payback. Kan ikke rulle med dem, hvis vi ikke går way back.
Sådan. Det var bedre. Jo, ja, sådan der. Det var bedre. Ja, vi kører Der videre. er meget stille. Der er ildsogsspørgsmål. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Men det er fordi, jeg ikke er en poster. Nå, men det er jeg heller ikke. Men du er også god til at overbevise mig. Du har overbevist mig også sindssygt meget med Elias. Ja, og det er derfor, jeg... Du fik alle med. Alle stemmer mod Elias. Skal vi stemme for en ud, og så ser vi, om vi rammer rigtigt, eller så har vi stadig en chance tilbage. Super, Mads, du starter. Kom. Nej, hvorfor skal han starte? Han stemmer på mig jo. Vil du ikke hellere slutte? Nej, jeg synes næsten, det skulle være Jeppe eller jeg. Så. Ja, så starter en af jer. Enig. Mads. Stemmer du mig? Ja. Vi stemmer Jeppe. Lad nu det øre være. Vi stemmer Jeppe. Jeg stemmer også på Mads. Der kom chancen op, Mads. Så du kan tage mig første runde. Det er klogt af dig. Så du tager mig første runde. Det er klogt af dig. Det er dig. Jeg stemmer Mads. Det er fint. Det er 3 på Mads. Jeg er ude. Ja. Vi skal bare lige høre en stemme. Så du har fristemme, så gør jeg ligesom Mads stemme på den, du sådan lidt tror. For Oscar. Det er så klart, når du gør det der. Mads. Vi siger den konge. I reagerer alle sammen ens. Nej. Ej, det er okay, men... Benja, hvis jeg mister det, bror, jeg Hvis du rigtig champignon, så skriv lige i kommentarfeltet. Jeg bliver ægte sådan der helt sygt, jeg bliver fucking ked af det, hvis det er dig. Bro, jeg mener det, hvis du kan kigge mig sådan her i øjnene og sige det der, ikke også? Ja, men Ej, det kan jeg. Og skriv lige i kommentarfeltet, hvis du har en par 2 af den her. Spiller Jeg kan også for sygt lige nu. Det synes jeg faktisk også, han gør. Men jeg synes, Nej, godt. Altså, du spiller det fucking... Hvis du seriøst... Ja, for hvis du er spiller den forbrænder der, på, så er du på vej hen til min før nu. så er du fucking vild. Ej, hvor kan jeg ikke læse jer. Jeg fatter heller ikke noget! Hvad sker der lige nu? Og Jeg tror bare- Jeg er lost, altså. Jeg tror bare aldrig, Hvor er det jeg sådan- ubehageligt, mand. Hvem tror du det er? Lige nu. Ikke at du stemmer på personen. Hvem tror du mindst det er? Det er det eneste, der giver logisk mening for mig, det er det også. Jeg tror ikke, det er Tobi. Jeg lader til en Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg ved det For simpelthen mig, ikke. for mig er du med på alle andre end dig selv. Hvordan Det Ja, synes no jeg- shit. Hvorfor Nej, tror for du det det mig? synes- Eller hvorfor vil du stemme på mig? Fordi første runde, jeg ved godt, du blev stemt ud hurtigt, det er Hvordan Det Ja, synes no jeg- shit. Hvorfor Nej, tror for du det det mig? synes- Eller hvorfor vil du stemme på mig? Fordi første runde, jeg ved godt, du blev stemt ud hurtigt, det er røvsød, det røv nedad. Det var også derfor, jeg reagerede sådan her nu. Men du har spillet 2 vidt forskellige spil. Tobis spil er blevet helt anderledes, for før der lyttede han meget til sådan fakta, og så handlede han. Og Jeppe spiller et spil, jeg ikke kan regne ud. Jeg synes, han nuller derudad. Vi kender alle sammen hinanden så godt, at jeg ikke ved, hvad jeg skal stole på. Ærligt, jeg har ingen idé. Men hvis jeg... Du trækker vejret voldsomt, bro. Hvorfor er det, du kommenterer på alt, jeg gør, bro? Fordi du bliver nødt Det er til... lige om jeg klør på anklen, om jeg sidder sådan lige og lige observerer dig lidt. Alt hvad der sker, det bliver kommenteret på. Jeg bliver nødt til det, fordi det er det, spillet handler om. Men jeg vil så kommentere på, at jeg stadig tror, det er sofaen, det foregår, fordi vi ved, du har fået øjenkontakt med en. Det giver mest logisk mening, at det ved lige overfor, fordi det har været nemmest. Bare, det kom lige bagefter, vi skulle åbne øjnene. Så Men jeg jeg så som- mest jer, men jeg synes, Okay. at jeg kan se dig. Du sidder i en væg Sindssygt. på mig, hvor altså, jeg skal rigtigt nærmest nok. dreje hele min krop for at se dig. Men det er jo sådan, jeg har det med Jeppe. Ja. Tobi, jeg tror ikke, det er dig. Hvis Tobi var imposter, så ville han ikke kaste Elias så grovt og voldsomt under bussen. Han ville være en kæmpe skydeskive så. Og det er den eneste grund til, at jeg tror, det ikke er Tobi. Det er fordi, han så meget. Det viser jo at være et godt træk som imposter, fordi han ikke var det. Ja, men for påstanden handler om at få nogen ud, uden at blive så sig selv. Han har fået en crewmate ud, og han er med på at stemme på alle andre end ham selv. Okay, Tobi, er det dig? Skal du sige det der ja eller nej? Er det dig? Nej. Oscar, er det dig? Nej. Benji, er det dig? Nej. Men se, jeg kan ikke svare på det der, men jeg kan kun ud fra, hvad jeg har Okay, sagt. Jeppe, er det dig? Nej. Jeg er Det klar forstår jeg så ikke. Der er nogen, der er nødt til at bekende kulør Ja, vi skal have en ud. Ja, og lige snart med bekendte kulør, så bliver man Så selv skal man bare sige Hvad ja gør eller jeg? nej Hvem eller er to vil starte med at stemme? Jeg er fløjten. Hvem har lyst til at starte med at stemme? Det er der ikke nogen, der har jo. Jeg kan godt starte. Kør. Jeg tror det er også. Og det holder jeg fast i. Okay. Hvorfor? Men det giver ikke mening, du har ikke stemt på mig på noget som helst tidspunkt, da jeg spiller lige pludselig. Det er, fordi, det er ikke fordi, jeg tror du er det, er fordi de to er så fucking Men det er jo... overbevisende. Der er en stemme på dig, Oscar. Hvem stemmer du på? At begynde at bare kaste ud med stemmer Jamen, bro, det var jo enten dig eller ligesom de vi to. gjorde i første runde, og Det der er var jeg så sos. ud. Også og der tabte vi. det er sos, det der. Du skal bare stemme. Jeg tror, det er dig. Jeg tror, det er Jeppe. Det er godt Det er godt spillet. Det er godt spillet. Det er rigtig godt stemt. Har du stemt? Det er dig først. Du har stemt på Oscar. Oscar har stemt på dig. Det er godt spillet, hvis du lykkes med det. Fordi du stemmer på en, der slet ikke Er er. jeg... Nej, jeg har jo hele tiden sagt, jeg tror, det er en person overfor. Jo, men det vil være logisk, hvis Så du det giver jo stemmer tilbage mening, på mig nu. at jeg går efter de folk overfor. Jeg forstår ikke, hvad der er sos ved min måde at spille Nej, på. det er ikke så. Det siger, det er godt spillet. Fordi... Jeg bliver nødt til at stemme på Oscar. Jeg synes, du er for sos lige nu. Ui, Det er han en røg ud af. Jeg synes, de alle sammen spiller Fuck, hvor I er crazy. syge. Fuck, hvor I er syge. Ja, og det, jeg kan ikke stemme på mig selv, så jeg stemmer også på dig, Oscar. Ej, hvor er I syge. Ej, hvor er I fucking syge. Jeg sværger. Du skal lige have nap Det er først. sidste fucking gang, vi spiller det her spil. Du skal lige have nap først. Så det fuck, hvor er I syge. Ej, hvad er det for en reaktion? Fuck dig. Sæt dig ned. Sæt dig ned, og så vent det. Jeg sætter mig ned, fordi jeg har lyst til at fucking sidde ned. Jeg fatter heller ikke, hvorfor du reagerer.
Hvor er du ubehagelig. Jeg kan ikke læse Jeppe. Nej, hvor er jeg glad for, det ikke er dig. Nej, hvor er jeg glad for, det ikke er dig. Bro, hvis det var dig. Jeg var så tæt på at lykkes med det. I sad i fucking tredje runde og sad og sagde, Hvorfor stemmer du mig? Er du helt væk? Hvorfor stemmer du mig? Du skulle Nej, stemme den tilbage i dit ansigt. jeg var nødt til at holde fast i min første måde at spille på. Det er stemme overfor. Ja, det er rigtigt. Men fordi jeg havde faktisk mere overbevisende stemt på dig, hvis du sendte den tilbage. Hvis du stemmer på Benja, var jeg klar på at stemme på Benja. Det var fordi du stemmer. Ja. Du skal stemme. Tobi han har allerede stemt. Så skal du ikke stemme på mig, og Benja har magten jo. Det tænker jeg. Men altså lige meget det er godt spillet. Hvis han stemte på mig, vil jeg ryge ud. Ja, sorry. Det er godt spillet. Jeg begynder at flække af grin. Skriv i kommentarfeltet, hvis det er, at... Skriv i kommentarfeltet, hvis det er, at jeg skal reagere mere på den her video. Og lave en part 2. Så tak fordi jeg ser med på den her video. Hej.